Nej. Vi har en hel flaske til både folieballoner og latexballoner. Meget vigtigt, at før du går i gang med at bruge flasken, så skal den her plastik fjernes. Jamen, så lad os da lige gå i gang. Nu har jeg en flaske, nu har jeg en ballon. Hvor svært kan det være? Jeg tager lige ballonen op. Trykke og gør ved, det sker ikke noget. Ganske enkelt, fordi jeg skal dreje ventilen. Og her skal du lige bemærke, at ventilen skal drejes par gange til at starte med, fordi trykket i flasken er så højt, at det er altså ikke nødvendigt at åbne ventilen på fuld skrald. Når det så sker, så sker det stadig ingenting. Så for at jeg kan puste ballonen op, så skal jeg trykke den her ned. Og så prøver vi lige at puste sådan en folieballon op. Der skal man så lige være opmærksom på, at folieballon har en speciel ventil, som skal påføres rigtigt. Den er lidt mere vanskelig at puste op i forhold til latexballonen. Og det er jo fordi, at folieballonen har sådan en indbygget ventil, som selv regulerer luften deri. Så vi gør det stille og roligt. Og mens jeg gør det, så får jeg jo lidt nål af luften tilbage, men det er jo meget normalt, når man nu har gang i en folieballon. Mens jeg gør det, så er det jo vigtigt at mærke ballonen undervejs, fordi at ballonen, det er klar, skal være ret hård i det. Og den må jo gerne have de såkaldte ringer rundt omkring, det gør ikke nål. Og det har min jo også fået, og den er hård, så folieballon er klar. Og så lige det sidste tips, det er, at når du kommer helt vejs i processen, så må du jo gerne lige åbne din ventil helt fuldt op. Til sidst skal vi selvfølgelig lige nævne, at når din flaske er brugt, så kan den ikke genanvendes. Altså, har du ikke mere gas i flasken, lukker du ventilen og afleverer til genbrug. Har du til gengæld en lille smule af helium tilbage, og du ikke skal bruge flere balloner til den her fest, kan du eventuelt gemme flasken og bruge det igen. Du skal blot huske at lukke ventilen godt tæt, ellers skal flasken opbevares i ubestemt periode. God fornøjelse og tak for din tid.